Halløj. Så står jeg her og skal til at have min frokost. Jeg tænker meget over, hvad jeg spiser. Jeg er i øjeblikket på en diæt, hvor jeg spiser høj protein. Jeg spiser lav kulhydrat, uden at det er keto, og uden at det er uden stivelse. Det vil sige, at jeg må gerne få en lille smule korn. Og moderat fedt. Jeg har før været på både keto, low carb, paleo og alle de her ting, og nu prøver jeg med en mere balanceret diæt. Så i dag der består frokosten af en wrap. Det er en høj protein wrap, som vist nok er fra Lidl. Jeg har købt noget protein hytteost, som jeg kommer på. En god chat af det. Skal vi se her. Så kommer min golden retriever og hører jeg i køkkenet og vil gerne have en bid. Jeg har en lille smule hummus her. Skal jeg lige fange en ske 2 sekunder. Og den her hummus er relativt høj i fedt i forhold til, hvad jeg egentlig vil have, men jeg tager en ske mest for smagen og lige kommer ud over her og blander oven på min hytteost. Sådan. Og jeg kan godt lide salt. Jeg har det her kryddersalt, jeg kommer på. En god del af det. Så for at gøre det rigtig nemt, så har jeg sådan nogle kyllingestrimler fra Netto. Også en hel del af dem. Sådan. Hen over sommerferien, så har jeg faktisk målt og vejet præcis, hvad det er, jeg har spist. For jeg var lidt nysgerrig for ligesom at få mine makroer i orden. Men nu her, når jeg har gjort det i 1,5 uge, så er jeg stoppet igen. For nu har jeg en rigtig god idé til, hvordan det er for mig, og hvor meget jeg ligesom skal have. Så tager jeg en god mixed salad her, eller salat, og kommer på. Sådan. Så er min wrap klar. Den folder jeg, og så er der ellers frokost. God dag derude.